Hej. Hej. Så blev det 9. december. Det gør det. Vi skal lige sige tillykke til fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen til Niels Ole. Tak for det, ja. Han er ved at være en gammel mand. Nej, jeg synes, det er nogen, der er ældre end mig jo. Det er mig, han snakker om. Ja, det tror jeg. Nu blev vi jo skuffet i går med den her kalender her. Ja, det blev jeg faktisk også, da jeg sad og så det her. Ja, jeg var oprigtig skuffet. Det var nemt at se på dig, at du var skuffet faktisk. Jamen også, da du var helt. Altså, der var ingenting jo. Nej. Du kan selv se. Hvad var det? Var det Kejserens nye bolcher. Var det lime, eller hvad var det for noget, du skulle have? Ja, det skulle være lime. Ja. Så vi håber, at resten af december, der er der rent faktisk noget i kalenderen. Jeg har været inde på Tilly Claus' hjemmeside og postet video, men så skrev... Nogle steder, de kommer jo med en masse ting og sådan noget. Ja, så skrev jeg bare lidt skuffet, og så kunne han jo selv se det på videoen. Ja. Men vi satte på et andet i dag. Ja, det håber jeg. Og så vi snakkede om, hvis der er under 9, så har vi jo lige sådan nogle friske bøtte 15'ere her, ja. Så må vi hellere prøve det. Dem de er stærkere, end de var sidste år. Ja, sidste år var det ikke særlig stærk. Men du fik en 15'ere, jeg fik en 15'ere sidste år, ikke særlig stærk. Men jeg kunne se her tidligere i år, at den virkede ret stærk. Ja, det er måske fordi jeg er ved at blive en kylling, tror jeg. Det tror jeg. Ja, ikke? Det må være det. Det er noget med alderen, ja. Det er ikke bedre for mig, så. Nej. Så lad os prøve at se, nu kan I se, nu åbner vi den her, den var ikke åben før. Og der var noget i. Og ved du hvad, vi behøver ikke engang til 15 år. Nej, det ved du ikke. Fordi der er 15 år. Nå, nej, hvor endelig. Så. Jeg var lidt tvivl om, hvor mange der var. Hvor mange der er, vil du have to der? Nej. Det var bare mere, fordi du har fået en 15 år i år, ikke? Jo, det har jeg. Er de en? Ja, de ligner meget godt. Kan du se. Ja, det gør de. Ja, det er svært at se på kameraet her. Men de ligner faktisk, ja. Det var det, du beskrev det som med nogle meteorer, nærmest nogle krater. Jamen det er så sjovt, fordi jeg altså lige sidder og kigger på nogle af de gamle YouTube-videoer. Jeg siger det samme hver gang. Altså. Ja. Og det ligner på onde meteorer. Det er sjovt. Det ser sjovt ud. Men det eneste, der er vigtigt, man skal sige hver gang, det kommer lige med. Ja, det er noget. Jeg ved godt, hvad du tænker på. Det skal man huske. Det gælder også generelt sådan, når man... sammen med folk og sådan noget. Ja, skål. Og skål til jer også. Okay, tyk den godt. Ja, man fik det nu over fejl sidste år. Du slugte den bare, tror jeg. Nu har jeg overvejet det. Så din slugeevne er rimelig god. Og vi husker at få noget drikkevarme med her nu. Nej. Jeg kom til at ånde ud igennem næsen, hvad med det? Jeg brænder lige. Den er god. Ja, jeg synes det. Det skulle jeg ikke gøre. Nej, jeg har ånden ud igennem næsen igen. Ja, det gør jeg også. Jeg synes, det er god faktisk. Jeg skal prøve en til. Nu når vi har de 15 der også. Du har en mere. Det kan lige så godt fortsætte. Ja. Jeg vil lige godt tage dem. Du er fandme modig, hva'? Jamen, vi kører videre. Sådan det bare. Ja, det er så. Jeg fandme ikke fra. Skål. Skål. Og ja. Min øjne, de løber vand nu. Ja. Jeg er glad for, at det ikke kun er mig. Og det sjove er, og nu smager det bare chokolade. Nu smager det godt. Men det kan godt komme en ekstra brænder. Ja, det kan jeg da. Åh, ja. Jeg er så glad på at se dig. Du ser virkelig godt ud til at lide. Har jeg så mange tårer, det synes jeg føler af. Nej, det har du ikke. Og ikke om mig. Åh, ja. Men det er det, der sker, når jeg får stærkt chili, så begynder jeg at tude. Jeg har set. Men du er også stadig ked af det. Det er ikke, ja, det var fint. Det glæde står. Oh, ja. Tænk sig, Niels Ole, han kigger på Iborgens fødselsdag. Jeg synes, det er dejligt, at jeg kan komme og være med. Det er nærmest blevet en tradition, jo. Det skal det da bare være. Ja. Alle os med fødselsdag i december, vi møder holdt sammen. Ja. Har du også sådan, at din tunge, den gør mega ondt? Nej, jeg synes, det er fint. Jeg kan godt mærke det sådan. Det varmer en del. Min tunge er gået.
Jamen, du skal... Åh, oh, ja, ja. Og sørg for lige at få det ud fra tænderne, fordi... Du kan sådan lige... Lidt senere i aften, så falder der lige lidt ud. Det er dejligt. Jeg skal altså gemme lidt, jo. Jeg tror, det er godt, jeg ikke fik briller på, fordi så dukker de bare. Åh, oh, ja. Jeg forventer, at der kommer sådan noget røg ud af ørerne. Ja. Jamen, er det ikke også det tidligere, som plejer at sige? Kan mærke det i øret. Det er sjovt, at jeg kan mærke det i tungen. Ja. Jeg har som om, at jeg er ille med nogen. Åh, ja. Ej, det var fandme hyggeligt, Niels Ole. Er det god, Jacob? Ja. Jeg sætter ikke så mange for dem der med. Nej, det skal du ikke være. Jeg glæder mig til at se dem, der får dødning ud. Hvor meget er det egentlig? 23. Fra 15 til 23? Ja. Og der er ikke noget imellem? Ikke noget imellem. Det er måske ikke glad nok for, jeg ikke fik. Ja, det kan stadig nå at blive dig derude. Ja. Så. Vi skal være med, hvis I kan. Helt sikkert. Ja, det er det. Det er meget sjovt. Det er sjovt. Om ikke andet se Jacob tude, faktisk. Det jeg siger, folk må nyde at se mig tude, eller i hvert fald lide på en eller anden måde. Åh, oh, ja. Skal vi gå op og få et glas kold mælk? Ja, det synes jeg. Ja. Tak for i dag. Tak for i dag. Igen tillykke til Niels Ole, og glædelig jul derude, folk. Glædelig jul.